Mie og Jonas har inviteret familien på krydstogt, og efter et par skønne dage sammen har Mie planlagt at fri til Jonas. Men det er ikke helt uden problemer. Jonas har netop spist endnu et måltid på skibet, Excuse me, sir. da en tjener kalder på ham Excuse me, sir. flere gange. Og derfor begynder Jonas at løbe uden helt at vide hvorfor. Altså, det er da en mærkelig reaktion. Men pludselig går det op for ham, at han ikke har betalt for måltidet. Så af frygt for konsekvenserne løber han hele vejen op i den 10 etager høje rutsjebane. Og samtidig med at Jonas flygter, går det op for Mie, at hun ikke ved, hvor ringen er. Og faktum er, at mens Jonas flygter med en tjener i hælene, og Mie bilder sig selv ind, at hun må have tabt ringen et sted på skibet, ja, så er frieriet længere væk end nogensinde.